dobbelt dash, gør noget sejt. Ja. Vi har stadig sidste pot der, og så bare overvej at holde den til en cool, til når I får cooldown der ved 5 minutter. Jerks er offline, venner. Ej, du kan stadig heal ham. Han er ikke stadig heal. Husk Hvorfor lille. puller I, når jeg ikke har sagt ja til en ready check? Der står Ja, en det- chat. Everyone is ready. Så Jeg har ikke fået den. bare på til. Det er bare her. Husk, vi skal om på den anden side af orben, da den er død. Husk kicks. Pas på, at vi får bare damage her på næste år. Bare træk i cirkler. Prøv at stille om 4, 3, 2, 1. Watch your step. Husk benene, pas på hinanden. Bare stol på jeres team. Nice løst ud i venstre også. Midten og grøn. Midten og grøn. Dræb midt her. Og så instant træk mod grøn. Træk mod grøn. Og så skal vi, efter det, så skal vi stille og roligt kite den imod blå. Stille og roligt kite den imod blå. Fuldstændig op her. Fuldstændig op her. CC så. Rigtig god ring. Nice. Og så cirkler yes den vej lige præcis. Så vi lige kan trykke en lille smule ned mod entrance. Boss der stiller om 3. Stort move ned mod entrance. Og så stiller. Dræb op. Vi kan godt, efter de her ben, kan vi godt trække bossen lidt mod entrance i forhold til intermission her. Ja, lige præcis. Perfekt. Der kommer intermission. Husk defensiv her. Defensiv. Ikke stå i en line. Vi er ikke på. Eventuelt hvis man krydser snatch, så klikker man en health pot halvvejs igennem. Husk efter, ind og stille boss ved siden af de små ind i midten. Let's go. Husk at det er de små her. Perfekt. Så vi kan cliffe dem alle sammen. Så bare træk stille og roligt mod gul her, efter den her. Stille og roligt mod gul, efter vi har dræbt de små. Vi skal dræbe de små først. Dræb dem. Nice. Hurtigt over mod gul, så vi kan cleave. Og så træk bossen mod X. Lige præcis. CC's. Super. Og så bare cirkler i midten for den sidste op her. CC's. Sidste kick. Nice. Bare kør cirkler. Bossen står stille om 4. Måske op mod lilla her. Stort move. Bare dræb dem. Nice. Ben her. Freezer pas på HP. Nice. Orienter omkring ben her. Kommer en måske legal mod melee. Vi håber den stopper. Nice. Husk at smadre midten og så lilla. Midten og så lilla. Nice. Fuldstændig lilla. Træk bossen imod gul og måne. Træk bossen imod gul og måne. Så 180 tilbage igen. Ja, yes, lige præcis. Husk at smadre den der low. Smadre den der low. Se om vi kan trække den helt over mod gul. CC så. Vær god. En op i blå. Nice. Ind i melee. Nice. Ryk bossen meget om. Den står stille om 3, 2, 1. Dræb op her. Hvis du kommer ind til mission her efter. Nej, det var tredje sæt. Ja, der kommer ikke ind til mission. Undskyld. Du er klar til midten? Jo, det gør der. Undskyld, fuck, jeg er dårlig. Okay. Defensives, og så kør rundt. Husk efter det her. Ind imod midten. Se om vi kan tage midten og grøn her. Vi er giga foran på boss damage, så stille og roligt bare. Vi skal bare overleve. Midten og grøn. Der er lang tid til det spawner. 7 sekunder nu. Lige præcis. Vi kan klar til at fucking smadre de små der, og så smadrer vi grøn bagefter. Kom om. 3, 2, 1. Og så smadrer de små. Nice. Og så over mod grøn, og så træk igennem midten efter den lille er død. Lige præcis. Så for den store, den der grøn op den dør. Så for grøn op der. Nice. Og så kan vi trække bossen mod grøn, når den lige snart op med død. CC melee. Nice. Bare overlev her. Bare gør et eller andet tanks. Yes sir. Og så rigtig meget movement over mod grøn. Bossen står stille om 3, 2, 1. Nice. Se om vi kan dræbe orben. Pas på ben. Eventuelt jeg der har ben, lille, så for I toppet ind den popper. De popper lige om lidt.
os få den i melee. Nice. Ind i midten igen. Change. Så får vi smadret de små. AoE Små og så lilla. incoming. Små og så lilla. Super. CC's her. Fuck offsene, bare slå på boss. CC's her, slå på boss. CC's her, slå på boss. Bare træk den rundt. Jeg bruger pæl ved den der inde, der får en gul. Nice. Alt for CC'en. Bare træk den rundt. Den står stille om 6 sekunder. Så bare træk den ud mod hjørnet, så dræb den. Træk den ud mod hjørnet, så dræb den. Super team. Super team. Watch Figure. your step. Nice. Super clean. Super fucking... super. Så er det pullet på jerks. Var det det? Var det ikke det? Spirer på pull jerks, for de motherfucker. Jeg spiller PR, jeg giver det til Monks, det er det, jeg siger.